Der var engang en lille sok, som egentlig var rigtig fin, både i farven og i faconen, og så passede den lige så fint til sin ven, som var helt magen til. Men den lille sok havde et problem, allerede fra det allerførste dag i begyndelsen af den sokkeliv. Den lille sok var lidt løsere i elastikken, end den skulle have været. Og nu kan man jo spørge sig selv, hvad betyder dog det? At være lidt løs i elastikken, det kan man vel sagtens lige klare, hvis man bare tager sig lidt ekstra sammen, og hænger lidt ekstra i, og arbejder lidt mere for at hænge fast, når man er i brug, så går det jo nok alt sammen. Det gjorde det på sin vis også for vores lille sok. Han knoklede og knoklede for at klare sit helt almindelige sokkeliv, og langt hen ad vejen, så lykkedes det ham også ganske fint. Men så en dag skete det, at han lige havde været en tur igennem vasken. Han lå der på bunden af vasketøjskurven, helt våd, efter en almindelig 40 graders farvevask, klar til at blive hængt op på snoren i haven. Da begyndte det at blæse kraftigt op, og før det blev hans tur til at blive hængt op, blæste det allerede så meget, at tøjophængningen måtte foregå i hast. Klemmen holdt godt fast på ham, som han hang der, men den havde ikke fået helt godt fat fra starten, og da han samtidig i forvejen jo var lidt løs i elastikken, skete det forfærdelige, at han blæste hen ad snoren og et godt stykke hen ad græsset. Der kom et ordentligt vindstød mere, som bragte ham endnu længere væk fra tørrestativet og de andre sokker. Han lå og pustede lidt efter den hårde omgang, og nåede lige at høre de andre snakke lidt om hans flyvetur for snoren, før han blæste endnu længere væk. Så I det? Hold da op, mand, for en flyvetur, han lige fik der. Kan I se ham stadig? Eller er han blæst helt væk? Det sidste, den lille sørgelige sok nåede at høre fra sine venner, var: Han var da også lidt løs i elastikken. Da mørket brød frem, havde det vilde blæsevejr blæst vores lille sok helt ud i kanten af haven. Ja, faktisk næsten helt ud igennem hækken. Her havde en lille kvist fået fat i ham, som han kunne holde sig til, indtil blæsevejret fik lagt sig. Hvis vores lille sok ikke var fortvivlet nok i forvejen, så var han helt sikkert blevet det, hvis han havde vidst, hvordan hans liv skulle se ud det næste lange stykke tid. Der var koldt på jorden ved bunden af hækken, men det værste ved det hele var, at på ydersiden af hækken, lige der langs med fortovet, endte det ret ofte, at det var stedet, hvor hunde forrettede deres nødtørft. Og hvis du ikke ved, hvad det betyder, så kan jeg fortælle dig, at det simpelthen var første tissestop for nabohundens skinkes morgentur hver eneste dag. Enhver, der kender en lille smule til hunde og deres vaner, ved, at de ofte ynder at tisse på samme sted. Så kan man jo hurtigt regne ud, at den lille, stakkels, sørgelige sok aldrig nåede at tørre helt, mens den levede et liv på bunden af hækken. Så skete det, så røg jeg ud, helt ud. Her er mørkt og koldt og vådt, og jeg som troede, at man blev til en klud før ens tid som sok render ud. Jeg er blæst væk, langt, langt væk, ligger her i mørket på bunden af en hæk. Jeg er blæst væk, langt, langt væk, ligger her i mørket på bunden af en hæk. Den eneste trøst jeg har er en kvist. Han er en ven, en hjælp ganske vist. Og selvom han
ikke helt forstår, lyser han op, imens jeg forgår. Jeg er blæst væk, langt, langt væk, ligger her i mørket, på bunden af en hæk. Jeg er blæst væk, langt, langt væk, jeg ligger her i mørket, på bunden af en hæk. På de mildeste dage kunne den lille sok under tiden opfange brudstykker af den altid livlige sludren for tørresnoren. Nogle gange syntes han, at han kunne høre dem tale om ham. En fandt hele historien om den lille sørgelige sok ganske forfærdelig. Andre syntes, det var lige meget, at han var blæst væk. Hvad gjorde det dem noget, at han ikke længere var blandt dem? Han var jo bare et lille pjok af en sok. En af dagene, kort tid efter det vilde blæsevejr, havde de skændtes så højt over på tørresnoren, at han kunne høre de mest ophidsede af dem helt tydeligt. Det var da hans egen skyld. Han kunne bare holde bedre fast. Nej, det var Klemmens skyld. Nej, det var jo slet ikke hans skyld. Han kan da ikke gøre for, at han er lidt løs i elastikken. Men som intet varer evigt, så er det jo heldigvis også sådan med de alt for sørgelige stunder. En tidlig sommermorgen efter en tørværsnat vågnede den lille sok op uden at være drivende våd. Det luftede godt til med en 7-8 sekundmeter, men det allerbedste ved denne morgen var, at vinden havde vendt. Han kunne mærke, at muligheden for at blæse tilbage i den rigtige retning var der på denne vidunderlige morgen. Selvom den lille kvist, han hang ved, ikke altid havde kunnet forstå, hvorfor han var sådan en sørgelig lille sok, så havde han alligevel fundet en god ven i den lille kvist. Heldigvis, lige inden Skinke kom forbi på sin morgentissetur, tog et vindstød fat i ham og blæste ham tilbage på græsset i haven. Han fik råbt tak til den lille kvist på sin tålmodige og kærlige måde, hvorpå han holdt fast i ham, når stormene og Skinkes morgentur havde været alt for slemme for ham. I skumringen på denne blæsende sommerdag var han landet lige neden for tørresnoren, og inden dagen var helt omme, blev han samlet op og smidt en tur i en 40 graders farvevask. Det var så skønt for den lille sok, da han igen mærkede det rene vand og den velduftende sæbe, og han jublede højt, mens han drønede rundt og rundt i vaskemaskinen. Da den stoppede, glædede han sig helt ubeskriveligt til at blive hængt ud på snoren, til at gense sin bedste ven og alle de andre. Han glædede sig til at fortælle, hvor sørgeligt og ensomt det havde været at være væk fra dem. Men han glædede sig også til at fortælle alle de andre, hvor dejligt det havde været at sludre med den lille kvist, som gennem storm og blæst og tissetårer havde holdt godt fast i ham. Endelig hang den lille sok til tørre igen, i en frisk, men ikke for hård vind. Han var helt mundlam af lykke, som han hang der i solskinnet, side om side med en del af de gamle sokkevenner. Men ligesom han skulle til at juble højt af glæde og fortælle dem, hvor glad han var for at se dem alle igen, lød det fra en af dem. Hvad er dog det for et stykke mølletstrømpe, der hænger her sammen med os? En anden fortsatte. Er det virkelig overhovedet en sok? En fin ældre strømpe udbrød. Nej, det er da vist en gammel klud, der har forvildet sig ned i vores vasketøjskur. Den lille soks ubeskrivelige lykkefølelse blev brat afbrudt. Han kiggede rundt mellem alle de andre, i håb om at skimte sin gode gamle makker. Men han kunne ikke få øje på ham. Så kiggede han ned ad sig selv, og fik øje på, hvad tiden på bunden af hækken havde gjort ved ham. Farverne var skyllet ud af ham, med regn og tis og solskin. Han sagde ingenting. Han kunne ikke engang fortælle dem om kvistens venlige sjæl, den sure Skinkes morgentur, eller alle de gange, hvor han næsten var nået at tørre nok til at lette i vinden. Den lille sok mindedes pludselig alle historierne fra tidligere tiders tørreture på
på snoren. Alle snakkende om, hvad der måske sker, når man er blevet gammel, slidt og hullet eller har fået en forkert farve. Nogle mente, at man blev vinduespudser, inden man røg i skraldespanden. Nogle andre mente, at man blev brugt til at tørre toiletkummen af med. Men alle havde de været helt enige om, at man under alle omstændigheder endte i skraldespanden. Med udsigten til, at skraldespanden var det næste uundgåelige stop i vores lille soks liv, kunne han ikke længere glædes over noget som helst, og han mærkede ikke længere den skønne, friske luft igennem hans rene og nyvaskede stof, eller solens lune stråler på sin ryg. Oven på de mange strabasser, han havde været igennem, faldt han i søvn. Da den lille sok vågnede, kunne han ikke finde ud af, hvor han var. Var han mon smidt i skraldespanden? Er mit sokkeliv slut nu? Er jeg blevet en klud? Men så hørte han lyden af en velkendt stemme. Er det dig, min gamle ven? Min gode gamle ven? Er det virkelig dig? Den lille soks gamle makker jublede højlydt og sprang rundt om ham. Det er virkelig dig. Hvor er jeg glad. Du findes. Du er her. Du er lige her sammen med mig. Jamen, kan du godt kende mig? Kan du virkelig kende mig? Jeg er jo blevet sådan en grim, slidt sok. Selvfølgelig kan jeg kende dig. Min allerbedste ven i verden. Hvor er jeg? Hvor er vi henne? Er vi i skraldespanden? Nej da. Vi er det bedste sted i verden. Du er i sokkehimlen, gamle ven. Der, hvor alle de enestående sokker kommer hen. Du er i enerkassen. Vi er gule, vi er grønne, vi er søde, vi er skønne. Vi er røde, vi er blå, vi er med og uden tog. Vi er lilla, vi er brune, vi har charme, vi har lune. Og når vi skruer op for bassen, så er der fest i enerkassen. Vi har striber, vi har terner, vi har hjerter, vi har stjerner. Vi har kroniske pletter, vi har mange facetter. Vi er gamle, vi er grå, men det er jo kun udenpå. For når vi skruer op for bassen, så er der fest i enerkassen. Når vi skruer op for bassen, så er der fest i enerkassen.